Så, nu optager jeg. Hold kæft, hvor er det lækker, mand. Prøv at kigge. Der er også derude. 3 FPS, mand. Hold kæft, hvor er det lækker. Ja. Ja. Nej. Det er faktisk værre. Nu er det 2 FPS. Fuck, man. Ekstra. Kan du se det på mig? Så forsvandt han. Det er ikke nemt, når man lægger, mand. Hvad fanden? Shit, der var Minecraft ud over det hele, mand. Fuck. Jeg må hellere stoppe igen, mand. Hold kæft, hvor jeg lægger.